Hej og velkommen til min nye YouTube-kanal. Det her er Monkey Class, kalder jeg den, og det er min første video, jeg simpelthen laver på den her nye Monkey Class-video. Grunden til, at jeg kalder den Monkey Class, det er simpelthen fordi, det er en kanal for, hvad kan man sige, nybegyndere, øvede og eksperter, som godt kan lide al mulig teknik. Og det kan være alt lige fra kameratest til mikrofontest, som det vi skal lave i dag, en mikrofontest. Det kan være noget software, vi skal prøve af. Det kan være, hvordan du klipper en video, og hvordan du lægger den på YouTube, og hvordan YouTube ellers virker. Og indtil videre, så er den her kanal på dansk. Det kan da godt være, at lave nogle videoer på engelsk, måske hen ad vejen. Men lad os bare komme i gang. Jeg skal teste 4 forskellige mikrofoner, og vi starter med at teste den her interne mikrofon, som sidder i DJI Osmo Pocket 3, og derefter skal vi prøve den mikrofon, der følger med i, hvad kan man sige, den combo, du kan få af den her pakke. Den koster 5.300. Det er en DJI Mic 2, eller sådan et eller andet hedder den. Det er den her lille fætter her. Og ja, og så skal vi selvfølgelig lige prøve Rødes, der hedder... den hedder vist Rode Go 2 wireless mic, eller sådan noget der. Og så selvfølgelig den, jeg sidder med her, som er en Shure MV7-mikrofon. Men lad os komme i gang med at prøve de forskellige mikrofoner og høre, hvad forskellen er på dem. Velkommen til min første video på Monkey Class. Ja, så skulle vi gerne køre på de interne mikrofoner, som sidder i DJI Osmo Pocket 3. Som er det her nye, smarte, lille kamera fra DJI. Den har, jeg kan ikke huske, hvor mange mikrofoner den sådan har indbygget i selve kameraet, men de skulle være sådan lidt retningsbestemt. Nu sidder jeg i et lokale, hvor det er, sådan, det er nemt at få rumklang her i min stue, så der kan I jo høre forskellen, når jeg skifter over til de andre mikrofoner. Så, men det var den indbyggede, eller de indbyggede mikrofoner i DJI Osmo Pocket 3. Så lad os gå videre til den næste mikrofon. Jeg har nu taget den her DJI Mic 2, eller hvad den hedder, wireless trådløse mikrofon, og sat den i her på kanten af min trøje. Og det er så den, vi kører på nu, så nu kan I høre, hvordan DJI's egen mikrofon lyder, som følger med i det her sæt sammen med Osmo Pocket, DJI Osmo Pocket 3. Så sådan lyder den. Lad os gå videre til den næste mikrofon. Ja, nu har jeg så taget Rødes mikrofon på, som er sådan et mikrofonsæt, som består af 2 trådløse mikrofoner. Det hedder Wireless Go 2. Og det er så den lyd, I hører nu. Det er fra Røde Wireless Go 2. Så lad os gå videre til den næste mikrofon og høre, hvordan den lyder. Jeps, så har vi den her fine Shure MV7-mikrofon, som jeg sidder med nu. Det er så den sidste af testen af 4 forskellige typer mikrofoner, som jeg bruger på den her DJI Osmo Pocket 3. Og så er det jo så op til jer, som kigger med her og lytter med, hvad I synes, der lød bedst. Det her rum er jo sådan lidt rumklangsrum. Jeg går ikke rundt udenfor, der vil selvfølgelig ingen rumklang være. Men der vil jeg jo nok bruge enten min DJI-mikrofon, som følger med trådløs, eller hvad hedder den røde Go 2 wireless-mikrofon, som jeg plejer at bruge, når jeg både filmer her i Danmark eller i for eksempel Thailand. Men det er jo op til jer selv, hvordan I synes, at de her de lyder. Hvis I har nogle forslag til, hvad I selv bruger, eller vi gerne vil fortælle, hvad I selv bruger af lyd til jeres videooptagelser, når I laver YouTube eller andre videoer til Facebook for eksempel, så skriv det gerne hernede i kommentarfeltet, så svarer jeg selvfølgelig på alle kommentarer, som kommer ind her. Og hvis I har nogle spørgsmål til nogle af de her mikrofoner, så skal I også bare stille dem i kommentarfeltet herunder. Og husk at subscribe. Det vil jeg blive meget glad for, hvis I gør også. Men det var sådan set den video for i dag.
det var ikke så lang en video, men det var trods alt en test af fire forskellige mikrofontyper til, ja, det kan jo være hvilken som helst kamera, men nu bruger jeg i dag min DJI Osmo Pocket 3 som kamera, som har en 1-tommer sensor, som er rigtig god at bruge, når du ikke har så meget lys til indendørs optagelser eller aftenoptagelser. Men mikrofontest slut, og så vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag. Vi ses i min næste video her på Monkey Class. Kan I hygge jer? Vi ses!